Ja, det skal nok ikke alt muligt lort. Ja, okay, vi er startet. Her. Ja, hej. Jo. Ja. Sylbama. Ja. Hvornår du er færdig? Jeg vil gerne lige interviewe dig. Ja, vi er bare gået i gang. Det er jo sådan, at du skal jo snart få besøg af Snoop Dogg. Hvad? Du skal jo snart få besøg af Snoop Dogg. Ja. Skal det? Ja, det skal godt være. Ja. Sylbama. Ja. Det er fordi... Prøv at se, jeg har fået en fodboldvokal. Ja, men er du Nej, rig? det var faktisk ikke fodbold, det var faktisk golf. Er det, Og skydning. er du... Ja, det var det nemlig. Er Prøv at se, den fik jeg i går. Det var til skydning. Er du Det rig? var det til golf. Jeg kan ikke huske det. Men det er fint. Er du rig? Jeg ved. Ja. Det ved jeg ikke. Prøv at se, den her, ikke også? Den fik jeg i går. Og det var faktisk rigtig sejt, fordi jeg kan stadig huske, hvad Jamen altså, det er fordi, er det fedt at få besøg af selve Snoop Prøv at se, om man kan tage den ud. Ja, om det var fedt at få besøg af Snoop. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Snoop Dogg. Snoopen Doggen, ja. Om det var fedt. Nej, om det bliver fedt. Nå, så jeg har ikke været der. Nej, han har ikke været her endnu. Så ja. Nå! Så han kommer, jo. Det var der også nogen, der sagde til mig i morges. Jeg ved ikke, hvem det var. Prøv at se, man kan tage det. Var det ikke sejt, man kan... Jeg har faktisk også den her. Det er jo godt være til de mænd, der spiller fodbold, de godt. Men det er faktisk... Det her, det var en pokal, jeg fik i logik. Skal lige finputte. Jeg synes ikke, du er Jeg særlig... fik den i logik, fordi... Man Jeg skal synes finde ikke, ting, du der er er særlig... glemt. Jeg synes ikke, du er særlig logisk. Sylbama, det er fordi, at nu kommer Snoop Dogg jo her om 2 timer. Glæder du dig til det? Og så... Obama der. Nej, Obama. Det er jo mig. Du... Nej, jeg vil sige Obama. Ja, Snoop Dogg, det er ham. Ja. Jeg ved ikke, om jeg glæder mig. Jeg har haft med besøg af Ariana Grande, og du ved, Justin Bieber, han var kraftedeme en idiot, mand. Han opfører sig som en tykkegummi bubblegum monster. Okay, så... It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Kom, Sylbama. Kom op. What's up, dude? Hej, så... Ja, du kan komme... Du hedder noget med Jack, kan jeg se? Du hedder noget med Jack. Som du kan se, vi har en masse flere pokaler. And that too, med hæk. Ja. Ja. Det er en karamel. Oh, en helikopter. Den er nice. Hvor meget koster den her helikopter? Helikopter! Det ved jeg ikke, hvor meget vil det for den. 1 million. 1 million. En til vi har på mig lige nu. Har du det på dig? Ja, her. Ja, 500.000 mønt og indtil 500.000 mønt.
skal du? Jeg skal game. På min computer? Ja da, jeg gamer på alles computer, selvom det ikke er mine, så fuck alle. What the fuck? Nej. Du hører level mig Counter-Strike. Der kom.